Goddag, svigermor. Det er Jesper. Jeg ringer sådan set med et formål. Hej, svigermor. Hvordan har du det? Har du fået det bedre? Nå, det er jeg glad for at høre. Har du hørt noget om det her projekt, jeg har kastet mig ud i som sædvanligt? Goddag. Goddag. Velkommen. Jo, tak. Hvis appetitten ikke er stor, så er man nødt til at spise en masse. Eller spise det, der fedt allermest. Men det er, hvad jeg skal have med medicin i dag. Eller piller. Der fik jeg jo en blodprop. Ja, det var i Odense. Det var sådan til 2,4. Hvor får du den energi og det humør fra? Jeg ved godt, at jeg har været igennem mange gange med, at det har været... Ja, nu skal du jo tænke på, der gik jo 10 år, hvor jeg var helt normal. Altså, ikke normal, men altså, hvor fysisk, så havde jeg det godt. Jeg griner, det kan jeg sgu. Jeg må lige se. Vi har boet to steder derinde på Tøndervej. En lille bitte lejlighed op på et loft. Og der var et køkken, der var så lille, så Torben skulle sidde, når han skulle skrælle kartofler, så skulle han sidde med, med hovedet op i velux-vinduet og med ben ind under skraldespanden for at kunne skrælle kartofler. Hvis han skulle stå op, så var han nødt til at lukke vinduet op. Tænker du over det der med at være afhængig af nu? Ja, selvfølgelig gør jeg da det. Jeg er da afhængig af Birgit. Ja, det kunne godt være, at det var sådan... Altså, hvis hun ikke havde været her, og... Nu passer det så lige, at hun går på efterløn. Mm. Ligesom jeg blev rigtig syg. Ja. Og hvis hun ikke havde været der, jamen så... Det er jeg sgu da ikke så... Så har jeg kun været skind og ben, tror jeg. Så du regner ud alt, hvad han spiser om morgenen, ja. Alt, hvad han spiser om frokost, ja. Også med energidrikkene, der han skal have. Ja. Jamen, jeg føler ikke, det er anstrengende, fordi jeg har jo et stort hus, og vi har jo en dejlig have, og jeg elsker at gå derude i haven. Større bøder skal stoppe mobilsnak. 1000 kroner. 1000 kroner for at snakke i en dum mobiltelefon? Ja, når du kører i bil jo. Ja, ja. Det er da forfærdeligt. Det må man da ikke. Men alle mennesker gør det sgu da. Ja.